Og min lille hund er valgt Bølle med igen på egen film. I må endelig huske at like alle mine film ude på YouTube med min lille søde hundevalp, Bølle. Og så vil jeg blive meget glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I det. Sådan der. Ja. Okay.